Hej, jeg hedder Maria Melgaard, og jeg er madskribent på Samvirke. I dag skal vi stege bøffer, og jeg vil vise jer, hvordan de bliver helt perfekte. I ved, en god stegeskorpe, saftige og møre. Og det er faktisk en kunst. Det er en rigtig god idé at tage bøffen ud af køleskabet en 15-20 minutter før den skal steges. En iskold bøf køler nemlig panden af, og så kan du risikere, at den ikke bliver brunet, men kogt. Det der med bruning, det er vigtigt. Det er nemlig i den proces, du får den der gode smag. Jeg har fundet en bøf med fine små hvide fedtlinjer. Det viser, at bøffen har en god fordeling af fedt, som er med til at gøre bøffen velsmagende og saftig. Dub kødet tørt med et stykke køkkenrulle. Drys lidt fint salt over dine bøffer og lad dem stå og trække i ca. 15 minutter. Den her mængde salt øger mørhed og saftighed i din bøf. Du skal først brune dine bøffer, og det gør du ved at have forholdsvis meget fedtstof på panden og høj varme. Det er en god idé at stege både i smør og olie. Det er nemlig svært at se, når olien er varm nok, men smøret er en god indikator. Fordi når det begynder at brune, så har panden den rigtige temperatur, og så giver smøret en god smag. Du skal vente med at lægge bøfferne på panden, til boblerne er små. Brun kødet hurtigt på begge sider ved god varme. Skru varmen ned til middel og steg videre i ca. 2-3 minutter på hver side. Så tager vi bøfferne af panden. Smid stegefedtet væk. Hvis du er usikker på, om din bøf har fået nok, så er det en god idé at skære en lille flig af kødet lige for at kigge. Så er vores arbejde i køkkenet færdigt, og resultatet, det har vi her. Perfekte stegte bøffer.